I kender alle sammen ordsproget, man skal ikke skrue hunden på hårene, men tag ikke fejl af vores næste gæst. Han er faktisk i stand til, på trods af, at de fleste vil sige, at han er meget lille, så er han bum, hammerende stærk. Han er faktisk i stand til at løfte tre gange, eller mere end tre gange, sin egen vægt. Anton Kraft, du sidder nede i sofaen. Ja. Jeg kommer ned til dig nu. Og mens jeg går ned til dig, så synes jeg lige, vi skal se, hvordan du vandt VM i bænkpres i Thisted. Okay. Det kan vi se herovre. Ja. Hvis du lige i mellemtiden forklarer os alle sammen, hvad bænkpres er. Bænkpres er en øvelse, hvor man ligger på bænken der på ryggen med fødderne i jorden, og så får man stangen ud, det vil sige den der vægtstang. Den tager man så ud, og så venter man på et startsignal, og så tager man ned til brystet og holder en pause. Og så retter man armen ud, og så siger han, replace, eller a rack. Man skal sætte den tilbage i, hvad det hedder, stativet, og så får man det godkendt, eller man får det ikke godkendt, og der er tre dommer, der afgør det. Og nu ser vi dig så ned med den. Op med den. Og op med den. Hvor mange kilo snakker vi om her? 185. 185 kilo. Ja. Og her bliver du så verdensmester, som vi kan høre den amerikanske speaker sige. 185 kilo. Ja. Du vejer, eller vejede på det her tidspunkt, jeg ved ikke, hvor du vejer nu, men lige knap 56 kilo. 56,8. Så det er mere end tre gange din egen vægt. Uden at jeg skal afsløre for meget, så ville det svare til, at jeg skulle løfte godt 315 kilo. Det er en pæn vægt. Og det kan jeg altså ikke. Nej. Hvis nu jeg var i lige så god form, som du er, men stadig holdt min vægt, var i min vægtklasse, ville jeg så kunne løfte det? Jamen dem, der er i 100-kilosklassen, de ligger og løfter de der 300-310 kilo deromkring, og nogen mere end der. Men så det er lige præcis tre gange deres egen vægt? De har ikke så lange lemmer, som du har. De er lidt mere komprimeret. Ja, det var pænt sagt. Ja. Det var pænt sagt. Men har du i kraft af din, fordi du løfter jo så betydeligt mere end tre gange din egen vægt. Har du i kraft af din kropsbygning en banefordel frem for folk, der er bygget ligesom jeg er? Ja, fordi jeg har jo meget kortere arme end dig. Mm. Og jeg har jo relativt stor muskelmasse i forhold til min højde og min vægt. Ja. Og det vil sige, hvis du tager en almindelig, hvad kan man sige, en almindelig gut på de der 51-30, jeg er 31. Ja. Så vejer han mindre end mig, og han har også tyndere arme og sådan nogle ting. Det gør jo, jeg er jo lidt mere bestand bygget, kan man sige. Og det giver dig simpelthen fordel i den her sport? Ja. Hvis vi lige går tilbage i historien, så du har altid trænet. Ja, mere eller mindre. Men for to år siden var der, eller for godt to år siden, var der en kammerat, der sagde hvad til dig? Jamen for to år siden sagde en, der hedder Per Berndorf, en rigtig god ven af mig. Han sagde, nu burde jeg ligesom gøre et eller andet ved det her. Fordi ellers så sløsede jeg mit talent væk. Han mente, jeg havde talent. Ja. Og så siger jeg, hvad skal vi gøre? Jamen, du skal vinde VM, siger han så. Vi skal have dig brugt i form, og du skal lige lære at gøre det her rigtigt. Ja. Okay, så startede vi. Og så var der nogen, der syntes, det var et tåbeligt projekt, og mange de grinede af det og sagde, det der, det holder ikke. Glem det nu. Find på noget andet. Ludo, eller... Ludo! Ja. Og hvad det hedder det? Men så holdt vi jo bare fast. Fordi vi havde sat os et mål, ikke? Det var VM inden for to år. Det var vores mål. Men så havde jeg jo lyst til at løfte, og det kunne jeg ikke rigtig komme til, fordi man skal jo have været medlem af et forbund så længe, og alt det der pjat der. Lad os lige sætte en parentes der, og så netop lige snakke lidt om det der forbund. Fordi du havde faktisk nogle problemer herhjemme i Danmark. Ja, men det var fordi, de synes, at jeg var sådan en ukurant størrelse, og nogle klubber, de ville ikke rigtig have med mig at gøre. Og så fandt jeg selv en klub, og så sammen med Dansk Idrætsforbund, så fik vi det i stand, og så jeg kom til at løfte i KSK. Det er den klub, jeg løfter i dag. Ja. Københavns Styrkeløfterklub, og de er glade for at have mig, jeg er også glad for at være hos dem. Og hvad kan man så sige, så har de så bakket op af mig, og fået mig derhen, hvor jeg er i dag med styrke og teknik, sammen med en, der hedder Jørgen Bertelsen og Per Berndorf. De har så bakket op om, og det er de to mennesker, som træner mig. Ja. Og vi har så sat os nogle mål, så nu skal vi lige have EM bagefter. Ja, det skal I have her i august. Ja, men lad os lige, hvis vi lige tager historien her først. Du snupper sådan en tur via Florida. Ja, så skulle jeg bevise, at jeg kunne noget, ikke? Ja. Og det ville jeg så gerne gøre, og det måtte jeg ikke rigtig have hjemme. Så tog jeg over på dammen, tog til Florida, og fik lov til at stille op for, hvad det hedder, det er fra Florida. Ja. Sådan en lokal konkurrence, hvor de havde udtalelse til noget, der hedder US Nationals. US Nationals, det svarer ligesom til vores DM, det er bare lidt større. Mm. Ja, det må det jo være. Ja. Og der vandt jeg så min vægtklasse, og så blev jeg fik lov til at deltage i Nationals. Og der vandt jeg så også min vægtklasse. Og det var så det. Og så sidste år, der var jeg så i Miami og vandt US Open bænkpres. Ja. Hvor jeg vandt min vægtklasse og hele konkurrencen på point. Ja, fordi det sidste er jo ikke mindst væsentligt. Nej. Fordi det er jo der, hvor man kan sige, det er vel ligesom, når vi snakker om handicapreglerne i golf.
Ja, det kan man også. Ja, det kan man også. Det kan man ikke helt, fordi hvad man regner en koefficient ud i forhold til din vægt. Ja. Det vil så sige, hvis nu du vejer 100 kilo, du løfter 300 kilo, så har man så 100 op i de 3, det giver sådan cirka 3. Ja. Og så er der et eller andet mellemregnestykke, man laver, og så får man en koefficient. Det gør så, at alle reelt kan konkurrere mod alle. Ja. Det er en mand, der hedder Wilks, som har udregnet det. Det er selvfølgelig smart. Så hvis nu jeg trænede et par år meget, ja, så kunne vi konkurrere mod hinanden på visse vilkår. Ja. Ja. Så kommer du i hvert fald hjem til Danmark. Efter du så kommer hjem og har ligesom bevist, hvad det er, du kan derovre. Så er der jo nogen, der synes, at nu skal jeg ikke tro, at jeg er noget, bare fordi jeg har været derovre og løft. Vel? Fordi herhjemme, vi gør tingene på den rigtige måde herhjemme. Ikke? Ja. Og det synes jeg jo også, man gør. Ikke? Det må jeg jo så blankt tilstå. Ikke? Og hvad det hedder det? Jamen, så ville jeg jo godt have været med til VM, men det kunne jeg så ikke. Så skulle jeg stille op. Og så fik jeg lov til det i år, tak at være formanden, Helge Laursen, som sagde, jamen, nu skal du gøre det på den rigtige måde. Mm. Og så tager du, altså, bider det sure ævle, og så holder du bødt. Og så gør vi det på den rigtige måde. Ja. Og så gjorde jeg så blev jeg udtaget og har været til nogle samlinger og passet de ting, jeg skulle. Plus mine egne ting. Og så har jeg så, hvad det hedder, kvalificeret mig til VM. Og var den eneste, der vandt faktisk. Så det har gjort det meget godt. Du har gjort det ret godt, det må jeg sige. Og på imponerende kort tid. Ja. Det næste mål, du satte, det er så EM her i august, ja, som du lige var inde på. Ja. I slutningen af august. Der vil jeg gerne gøre det omvendt, fordi til VM, der lavede jeg 2 europarekorder. Mm. Fordi min første løft var et europarekord, og så slog jeg den i mit andet løft. Så okay. Jeg slog den faktisk min egen europarekord. I samme turné, ja. Ja. Og nu vil jeg jo så gerne lave en verdensrekord. Det gør jeg så til EM, satser jeg på. Det gør du. Inden vi går op og skal smage noget mad, så skal vi lige... Jeg vil godt lige have dig til lige at beskrive, hvad det her er. Ja, det er jeg kan fortælle jer, at det er enormt tungt. Det er et læderbælte. Det her, der ligger her, det er en bænkpresstrøje. Ja. Det er sådan en, som man har lov til at løfte i, og man behøver ikke gøre det, men de fleste gør det. Den strammer kroppen lidt sammen, og den gør sådan, at holder sammen på skuldre og den slags ting. Ja. Og der er ind, så det er nogle af dem, der laver verdens bedste. Så har man noget, der hedder håndledsbind her. Ja. Dem vikler du om håndledet, fordi ellers så kan håndledet godt få en tendens til at tilte. Ja, du kan da forestille dig. Ja. Fordi når du har den, så kan den vride den vej over, og så når du stiver håndledet af, så bliver det låst. Ja. Og den her, den holder så sammen på hele mekanikken. Okay. Det er bælte. Den holder simpelthen sammen på, så du ikke anstrenger? Nej, den holder trøjen på plads, ikke? Ja. Plus at den sørger for, at, hvad det hedder, at du kan lave et spænd i maven, ikke? Ja. Og det gør, at den låser sådan her. Det hedder en snaplock, okay, som er ret nem. Og det er skide godt. Jamen ved du hvad, så ønsker jeg dig rigtig held og lykke, når du kommer til EM, det er i slutningen af august. Og så vil jeg invitere dig op til en anden mester. Ja. En sølvmedalje, ja. VM-kokken. Ja. Skal vi gå op og smage på hans ål? Ja, det skal vi.